Mit navn er Christoffer, og det her det er Pelle. I dag så vil vi præsentere den nye MG ZS EV, altså MG's nye elektriske bil. Og den er flot og rød, og vi vil gerne gennemgå den lidt og fortælle lidt om, hvad vi synes om den. Crossover SUV'en er en af danskernes absolut favorittype biler, og den her MG har altså ret meget plads, så der er plads til hele familien, når I er ude på tur. Er der plads nok til dig herinde, Pelle? På bagsædet er der plads nok til selv store børn og voksne, og på bagsædet finder man også alt, hvad man kunne drømme om. Elektriske vinduer, lommer her til iPad og underholdning, og der er også en dag en USB-stik, hvor man kan oplade sin telefon, mens man rejser. Når man bliver træt af at kigge på sin telefon, så kan man nyde det store glastag og kigge op på himlen, som også giver et rigtig dejligt lysindfald til dem, som sidder på bagsædet her. Der er altså god plads på både forsæde og bagsæde, og den rummelige kabine den fortsætter helt om i bagagerummet, hvor der er plads til lidt af hvert. Så der er plads til nærmest en fuldvoksen mand, og hvis man åbner klappen her, så er der hernede plads til ladekabler og så videre, alt hvad man kunne få brug for. Man kan sige generelt, hele kabinen herinde, den føles egentlig som en noget dyrere bil, end den egentlig er. Der er lækre, bløde materialer rundt omkring. Det hele føles fast og sådan solidt. Der er ikke noget, der rasler eller føles skrøbeligt på nogen måde. Skinnende overflader, rigtig, rigtig flotte detaljer rundt omkring. Og det er jo noget af det, der er vanvittigt imponerende i forhold til prisen, ja. Er jo netop, at den er så lækker, at der ikke rigtig er gået på kompromis med kvaliteten og designet.